På en bænk i Christiania sidder Karl og Anne-Katrin. Han er helt gal med humøret, deres drøm er en ruin. De skal flytte inden længe, ud af vagten, ud igen. Til en fremtid temmelig håbløs, for hvor fanden skal de tage hen? Sat på gaden, hvem bekymrer sig om Karl og Anne-Katrin? Karl og Anne-Katrin, Karl og Anne-Katrin. Ud af staden, hvor de netop havde fundet melodien. Porten i for Karl og Anne-Katrin. Da de mødtes, var de nede, hver for sig og han i selv. Men i staden fandt de sammen, det var tydeligt for en vil. De blev glade for hinanden, og for livet ikke mindst. Endelig var der noget at slås for, med en chance for gevinst. Sat på gaden, hvem bekymrer sig om Karl og Anne-Katrin? Karl og Anne-Katrin, Karl og Anne-Katrin. Ud af staden, hvor de netop havde fundet melodien. Porten i for Karl og Anne-Katrin. Ud, kære venner, klar jer selv og find et job. Den besked er svær at snuppe, når man just er kommet op. For de stirrer blot på manden, han er ikke særlig stor. Men de tænker inderst inde, må han få det sidste ord. Sat på gaden, hvem bekymrer sig om Karl og Anne-Katrin? Karl og Anne-Katrin, Karl og Anne-Katrin. Ud af staden, hvor de netop havde fundet melodien. Borten i for Karl og Anne-Katrin.